Vi glemte at slå mikrofonen fra inden optagelsen, så de første cirka 5 minutter er desværre uden lyd.
så blev fejlen opdaget, og der er igen lyd på. Et hundrede fyrre. Ni. Et hundrede og niogfyrre. Enofias. Nul. En plus otte plus tre. Et hundrede. En plus otte plus tre. Tolv. Tyve. Et hundrede og tyve. Fem. 50. 100. 155. 3. 0. 103. 0. 100. 4. 104.
0 plus 0. 0. 30. To. 9 plus 3. 9 plus 3. 12. 50. 152. Fem plus nul. Fem. 25. Nul. 109. 10. 10. 112. 5. 10. 1 plus 0, 115. 0, fa. 5. 1 minus 1.
0 105 6 Så blev ugens afsnit, hvor eleverne stemte om, hvad der skulle købes for sidste uges æbler, spillet. Se med i næste uge, hvor eleverne får nemmere ved at samle guldmønter.